Du kan tænde for vandet på elementsarmaturet på 2 forskellige måder. For at tænde for det varme greb drejer du mod venstre for at tænde, og for at slukke igen drejer du det mod højre. For at tænde for det kolde greb drejer du mod højre for at tænde og venstre for at slukke. Du kan også tænde for grebet ved at trykke ned på grebet, og for at slukke igen trykker du igen på grebet. Dette gælder både på det kolde og det varme greb. For at tænde det filtrerede vand holder du det kolde greb nede og drejer grebet mod højre. For at tænde det kogende vand trykker du det varme greb ned til LED-striben lyser rød, og derefter drejer du grebet mod venstre, mens du stadig holder grebet nede. For at slukke igen trykker du ned på grebet.